Jetzt kommt der Nürnberger Lang, kommt er! Go, Mark! Jetzt kommt er rein, Jetzt kommt er rein! Oma, inner füll ab. Carlo, blieb letzte bei. Ade. Inner füll ab, sagen wir Oma. Oma, Carlo, füll ab. Jetzt füll ab, füll ab! Vor die Buschung, Arne, nu! Jetzt klar, Oma. Jetzt Simon! Ich kann vorbei! Der Oma! Go! Jetzt go, Carlo, go! Halt Zeuge, Carlo! Ja. Gott, mein Gott! Yes, Carlo. Carlo, war klar, Arne! Gut! So. Go, Simon! Oma, komm! Nein! Geh, Oma, her, komm! Ja, komm, Pelle, in der andere Pelle! Hallo, Bärs, grüß, Bärs! Jetzt, Arne, ist der Oma, ist der Simon! Simon, halt, fahren! Thank you.
Den kommer længere. Træk jer, Simon. Omar. Omar. Simon, træk jer. Arne ned. Gå så langt. Sæt det op. Kom, Simon. Yes. Godt, man. Kom, Arne. Spil fremad. Gå, Palle. Gå, Palle. Hold farten. Åh, det er sødt. Det er lidt
gut. Komm ich gern, Daniel! Ja. Jawohl. Weiter, Lidl, Oma. Tristan, mal große Zeit, Willen her, bis du kommst. Let's go, Marco. Tanine. Let's go, Simon! Ja, yeah. Yeah, Simon! Simon, ned! Arne, klar! Arne, go! Go, Arne! Go, Arne! Og Karl, du skal ind! Karl, du skal ind! Helt ind til træerne! Trys bag os! Beslutninger, spil igen! Oparte, oparte, klar igen! Godt, godt! Ikke tag i hovedet her, vær med! Det skal bare være klar. Ræk dig bare lidt, Omar. Kommer langt. Ned, Carlo, ned, Carlo! Godt, Tristan! Kom, Carlo! Carlo, jeg skal bare have fat i den og spille her. Trist bare hurtigt. Spiller vi videre her. Bare spil her. Vær med, Nico! Flyt det nu, flyt det nu. Flyt det hurtigt, Samu. Hurtigt, Samu. Dybe løb, bæres! Mikael!
spille her. Jeg starter. Carlo. Super Chris. Kom op, Nico. Kom med den. Spil igen. Sådan, man. Carlo, Carlo, kom ud. Arda. Højre over det. Godt, Palle. Og de spil. Spil med den anden. Det er hånden på. Godt, Arda. Yes. Spil fremad. Spil fremad, Arda. Yes, Arda. Godt. Yes, Arda. Godt, Mia. I vej, Vy. Yes, der er det på plads. Klar her. Kom, Benja! Godt pas, Arda! Arda! Tæm på Mikael! Du skal bare løbe foran om Mikael! Thank you.